I kunne godt finde det? Ja, jeg vil godt finde det, ja. Det er også meget nemt at finde, hvis man ved, hvor det er. Ja. Men det er mit sted. Det er dit, helt alene. Ja. Det var sådan lidt heldigt, at vi fik det, ikke? Fordi Dennis' far, han smed os ud, dengang Dennis han var en baby, ikke? Nå. Og så kendte min mor en, der havde det her hus. Ja. Og så fik vi lov til at bo her i midlertid op fra kommunen. Nej, hvor heldigt, hva'? Så nu har vi både hus og have. Ja. Og buske. Og buske også. Der er sådan nogle hvidbærbuske herhenne ved vejen. Det er dem her? Ja. Det er sådan nogle, man laver hvidvin af. Okay. Men jeg tror, man må ikke spise dem. Nå. Så kan man godt komme til at skide sig selv halvt ihjel. Ja. Hvor mange børn er det, du har? Jeg har 3 børn. Jeg har Kian. Og så har jeg Stephanie og Dennis. Og så, altså det er så dem, jeg har, ikke? Men så ved man jo ikke med alle de der fædre der, om de har nogle andre. Som måske man har nogle søskende, som man ikke kender til. Herude, det er min havestue. Så sidder jeg her og hygger om sommeren og vinteren. Er det ikke lidt koldt om vinteren med det her hus egentlig? Nej, altså jo, det siger så pædagogerne nede i Dannys børnehave, ikke? Ja. Men det skal de ikke blande sig i. Nej. De siger, at han hoster og sådan noget, ikke? Men det skal de overhovedet ikke komme sådan nogle vellærte nogen direkte ud fra scenariet med alle deres ordspil. Nej, du og belærer mig. Ved du også bedst, hvordan dit barn har det, ikke? Altså, for eksempel Kian, ikke? Så Johnny, ikke? Så Johnnys fætter, ikke? Fordi at det måske er hans søn, der er Kians far, ikke? Så har han gået ud og knaldet en eller anden, han har graveret hende totalt meget, så hendes mave, den bare var ved at springe, mand. Den fede så, hun lignede en spærreballon, mand. Så tænker jeg, hallo, du skal sgu da ikke stå og lave søskende til mig på den der mave der. Jeg gider sgu da ikke have sådan nogle søskende børn, der er kommet ud af sådan en eller anden fed fucking sæk, mand. Sådan en fed så kender godt typen, mand. Så går hun bare rundt og drikker så pisse stiv hver eneste dag, mand. Og tager piller og alt muligt. Jeg skal sgu da ikke have sådan en narkomanstemor. Voilà. Herretoilet. Det her. Ja. Heromme, der er der opstået mange, ikke? Som man siger. Der er opstået mange? Ja, altså børn, ikke? De opstår heromme. Okay. I ly af nattens mulm og mørke og fred og ro. Jeg er færdig med det der med at få børn. Det gider jeg ikke mere. Så nu når jeg er sammen med nogen, ikke, så siger jeg til ham, at hvis du ikke skal bruge kardon, så skal du i hvert fald lige stå af i Roskilde, ikke? Sluk den der. Hvorfor? Og så skynder han sig, så trækker han sig ud, ikke? Men så cremede han mig bare i hele skærmen, mand. Det var jo ikke det, jeg havde sagt til ham, vel? Der var også en gang, jeg troede, jeg havde fået en dårlig. Fordi at så sagde det den der velcro-lyd, når jeg tog mine trusser af, ikke? Og det lugtede også sådan rimelig gustent, altså. Så viste det sig, at det var, fordi jeg havde glemt at skifte mit menstruationsbind. Så de der sådan blod der, det var størknet, så sad det fast i hårene. Så mine fjerver, de blev bare herlange, fordi jeg bare hæv. Så fordi så havde jeg brugt den samme dildo, ikke? Som der var en anden, der havde brugt. Og så blev jeg gravid, ikke? Så var jeg her bange for, at jeg skulle få sådan en næreunge, ikke? For man ved jo ikke, hvem hun havde knippet mig. Men det fik jeg ikke. Jeg fik Stephanie, og hun er ikke nære. Det kan man godt se, når man har blå øjne og har sådan noget blondering.